Nu er vi tilbage. Hej så, ja. Så lige. Smågør. Anke, de bliver helt varme her. Som I kan se, så har vi lavet lidt. Jeg har lavet lidt. Og jeg har fået lavet pælene færdige under. Ja, det har. Vi. Ja, nu skal vi starte. Der er ikke noget jungle. Altså sidste gang, der fik vi lavet den der trappe, og det her. Og Nej, vi kommer til at sige slut, men det er ikke rigtigt. Altså, vi er stadig i videoen. Ja. Vi er stadig i den samme video. Det er fordi, at vi vidste ikke helt. Ja. Men det skal være grønne. Vi laver lige det her, og så skal være grønne. Grønne vinduer. Ja. Så skal vi også lave farm. Ja, vi skal lave sådan en lidt stor farm, hvor der er wheat. Altså nogle gange, når vi ikke taler sætning færdig på grund af det, er fordi vi spiser. Ja. Jeg tror godt, man kan høre det nu. Ja, meget. Hvad er Marius? Godt. Og så her. Jeg tror, der skal være. Her skal det være kæmpe vinduer. Der kunne være en farm her. Ja. Her er så mange lyn. Det er fordi, at der er nogen, der laver. Hvad er det nu, det hedder? Sten. Der er varmere gule. Her skal det være store. Som du kan se. Jeg tror, det her bliver Elliot Woofs eller Jyttes VIP. Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, der er nogen VIP's eller i Jo, der er 3 eller 4 VIP's eller. Jeg laver lige store vinduer også. Var Jytte overhovedet i? Var han overhovedet VIP? Ja. Nej, jungle. Nej, men jo, han var jungle. Han var lige ranket op til jungle. Da serveren gik ned. Ja, den er gået ned en gang. Det er derfor, vi bygger. Altså. En hel masse. På grund af hele serveren gik ned, og der var hele tiden at genstarte det hele. Helt forfra. Ja. Han gad ikke at vente. Det var bare sådan. Nå, men altså, der skal være glowstone loft. Hvad er Marius? Hvor snakker du ikke? Jeg er lidt med i YouTube. YT. Vær lidt med i YT. Fordi vi har den der. Ja, det er fordi vi har det der guns plug eller SNSDK og installation. Guns plugin, som kan få guns og alt muligt. Det er derfor, det kommer så meget. Jeg synes, der skal være 2 farme. Ja, på hver side. Så skal der også være et kisterum. Ja, det synes jeg også. Det er anden etage. Hvor skal vi kunne gå op? Her. Det skal være sådan en lækker trappe. Nej, skal det ikke være stige? Trappe. Det er mere moderne. Hvis man kommer op, kravler op ad en stige, sådan, altså så er sådan, okay, du får en skraldespand.
Ja, hvad laver du? Jeg bygger så vandet ikke falder ned. Nå. Godt men. Og sådan ser farmen ud, altså hvis han var VIP lige nu. Men det skal ikke være, fordi at jo, han er VIP, men han er bare ikke VIP. Jeg skriver lige, at vi bygger VIP til ham lige nu. Vi bygger VIP til Bygger VIP-celle til dig. Jytte. Jytte er ikke online. Ej, Jytte. Hvorfor TP han til mig? Hvorfor er alt farmen gået i stykker nu? Det var mig, der ødelagde det. Tak, du udlagde alt dit hårde arbejde. Ja, undskyld. Men der skal også være store vinduer, så man kan kigge ind til den anden farm, og den er færdig. Ja. Yeah. Den er færdig lige om lidt. Hvis Anker ikke havde ud der. Ja, han vidste overhovedet ikke, at vi byggede VIP-celler. Altså. Hvorfor ødelægger du alt? Jeg faldt ned. Hvor skal trappen være? Et eller andet sted. Ja. Ja. Okay, så jeg bygger lige trappen. Ja, vi prøver altså på fikset, sådan så at man kan se vores begge to skærme. Men det er lidt svært. Nu har jeg lavet trappen. Jeg kan lige prøve noget. Nej, ikke når vi optager. Okay, okay, vi klipper lige igen. Ja, vi er tilbage. Ja, det var, jeg troede, det var færdigt, og vi sad og talte til os selv. Men altså, jeg bygger overetage. Yep. Altså, det her Anker, og det her. Du mangler at udlægge noget glas. Nej, til glas. Hvem er det, der siger det? Det er Marius. Marius. Styr dig. Vi skal lave en højere. Det er ret irriterende, når man skal gøre det. Synes du ikke? Ja. Hallo, Marius, styr dig. Ikke på YouTube. Ikke tal så grimt. Styr dig, din kælling. Ikke tal så grimt alle sammen. Ja, man. Du siger fuck. Vi er et børnevenligt YouTube. Yep. Altså, så Marius, så han er jo ikke et barn, så vi hader ham bare, altså. Jo, han er. Han er på en måde et barn. Ja, han er på en måde sådan et psykopatisk barn. Og han kan jo selv ændre på sin VIP-celle, hvis han vil. Ja, jeg kan selv bygge. Jeg kan ikke engang bygge min YT-celle, Anker. Det er fandme plat. Og jeg får jo også en YouTube-celle. Men altså, næste K vidste ikke, at vi var sammen på YouTube. Mm. Lige nu er det for mig, der har en YT-celle. Ja, og vi skal... Den er ved at... Vi skal til at klippe igen. Lige om lidt. Om sådan 20 sekunder. Så vi ses igen, og så klipper vi.